så er revysæsonen for alvor skudt i gang. Premierne står i kø i øjeblikket, og i aften er jeg på Ganløse Kro. Ganløse Kro. Og som I kan se, så er stemningen hektisk her på hovedgaden. Det er selvfølgelig Ulla Jessen, der er på plakaten. Hun blev årets æreskunstner sidste år og har samlet et skønt hold omkring sig. Michelle Kastenholt instruerer. Og som sædvanligt er der festligt, folkeligt og fornøjeligt op på kroen, der er simpelthen proppet med mennesker, så det er ligesom at være til en rigtig hyggelig fætter og kusine. Jeg går herind, så lurer mig, om man ikke møder en eller anden, man kender. Hej, der er allerede en. Nej, der er to. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er en helt stor reportage. Der er også. Her på kroen, der har de nemlig også en havestue, man gerne må ryge. Det bliver der faktisk. Der er en særlig situation. Det her, det er jo et sted, hvor gæsterne ikke er bange for at gå til bånde i en snip og vende. Meget familiært og hyggeligt, altså. Men tag selv ud og se det. Det er skønt.